gården venter to af de traktorer, som Dave Curtis har bygget på at blive taget i brug. Når man medregner Big Bot, råder Nidekkers over 1.355 hestekræfter til deres markarbejde. Pauls bror, Aaron og deres far kan stadigvæk reparere 18 meter kultivatoren. Efter at den skjulte holder er gjort i stand, er 404 parat til at arbejde. Også den anden traktor med endnu flere hestekræfter trænger til et kort værkstedseftersyn. De knæktraktorer, der er bygget i Great Falls, Montana, er både udstyret med drejningsmomentstærke 6-cylindrets Cummings dieselmotorer, Allison-gearkasser og robuste Clark-aksler. Det rigtige navn til de 35 gule traktorer, som Dave Curtis byggede, gav sig selv, Rite og Rite. Aaron, der i sine weekender tager arbejde som rodeo-rytter, kan let nå alle vigtige komponenter hen over hjulskærmene. Motorhjelmen er af heavy metal, ligesom i øvrigt resten af traktoren. I arbejdssæsonen hører det til den daglige rutine både at kontrollere, hvor meget olie der er i drivværket, og hvordan det står til med de andre smøre og kølestoffer. Alt er i orden. Aaron og Paul kører fra gården hen til marken, som venter på deres arbejdsindsats. Hvis den bliver dækket af et lag sne, men det er både sjældent, at det sneer og regner her. There are regions in Montana that are winter wheat areas. This area in particular doesn't do much in the winter crops, just for winter kill purposes. To do that job, and at that. Gennem en annonce blev Paul og Aaron opmærksomme på den mørkegule 404 Rite, og de slog straks til. Senere købte de så også den anden lysegule Rite 606. I disse to traktorer begiver brødrene sig på vej til deres marker. Dobbelt indsats med de gule markkæmper. Rite-traktoren var større, og den havde dobbelt så meget power. Desuden er den 525 hestekræfter stærke Rite 606, og den mindre 404 med 450 hestekræfter tungere, stærkere og smidigere at køre. Når man vendte versatilerne for enden af marken, hoppede de på grund af lasten. Med en Curtis Rite. En anden ting fremgår klart og tydeligt. Nidekkers tror på deres Rite-traktorer. Traktoren arbejder lige hurtigt op og ned ad bakke. Disse traktorer kører hele sommeren, og om vinteren passer min bror og jeg dem. Og hver gang det er nødvendigt at reparere dem, forbedrer og aktualiserer vi samtidig teknikken. Ejerens tekniske indsigt er en vigtig forudsætning for vedligeholdelsen af traktorerne. Traktoren i stand fra øverst til nederst for måske en tredjedel eller endda en fjerdedel af det, en tilsvarende ny traktor koster. Jeg har set i nogle annoncer, at de store producenter i mellemtiden er begyndt at tilbyde knægttraktorer med 450.